Hvis vi kigger på nøgletallene her, så står der her, mindste varmeisolering. Det er uværdierne. Der står her, det er overholdt. Og det vil sige, at man kan godt risikere, hvis man har været inde og lave noget af det her, alt efter hvad det nu er, hvordan man laver det her med uværdierne, så er det ikke overholdt. Og så kan det være, at man har regnet på falsen som alene som en uværdi. Altså ved vinduer. Den skal jo indregnes som en del af uværdien for væggen, og det er derfor, den trækker væggens samlede uværdi. Den hæver den uværdi lidt, fordi der er et større varmetab lige ved falsen. Og det gør så, at det er mange, der ikke lige tænker over det, og det gør så, at vi får en uværdi på under 0,3 for vores ydervægge. Og så står der ej, eller over 0,3 for vores ydervæg lige ved falsen, og det vil så sige, så står der ej overholdt. Så det, den henviser altså mindste varmeisolering, det er det, man kalder det inde i bygningsreglementet. Der kalder man det mindste varmeisolering. Det er den her uværdi. Den hedder simpelthen det. Så er der transmissionstabet. Det er det, der hedder det dimensionerende transmissionstab, eksklusiv vinduer og døre i watt per kvadratmeter. Grunden til, at der ikke er kelvin inde i det her, det er, fordi normalt så er det jo uværdien, det er jo watt per kvadratmeter kelvin. Det vil sige, at det er også for 1 kvadratmeter, men det er også for 1 kelvin. Her der har man jo ganget med temperaturforskellen, den dimensionerende temperaturforskel, man minder ude. Det vil sige, at kelvingraden er ganget væk. Så hvis man nu forestiller sig, at man har en værdi på 4, og vi så siger, at den gennemsnitlige temperatur, jeg ved godt, det ikke er helt rigtigt, men den gennemsnitlige temperatur er cirka 32 grader, altså det er 12 minus, eller 20 minus minus 12, altså 20 plus 12, det er 32. Så 4 divideret med 32, det er jo det samme som en 8. del, og en 8. del, det er 0,125. Så den gennemsnitlige uværdi her for, at den her kan holde, for vores klimaskærm, skal være 0,125, kan man sige, her, ikke? Nu har I lavenergiklasse 2015 hernede, så den må godt være noget højere, men jeres ligger, altså sådan, at jeg kan sige, jeg kan vurdere jeres gennemsnit uværdi, den ligger på omkring 0,125. For tag, terrændæk og ydervæg. Så det kan man så også lige bruge det til sådan hurtigt. Så har vi selve energirammen. Det er jo det her med arealet, etagearealet, det opvarmede etageareal. Og beregnet energibehov, fjernvarme effekt, den tæller med 0,8. Det gør den, ja det er den sådan set gjort, når det gælder 2015-krav. Og det giver det her, så står der lavenergiklasse 2015 uden tillæg, det er 37,2, det er den I også ser herovre. Tillæg for særlige betingelser, der er ikke noget her. Lavenergiklasse 2015 samlet energi. Girammen, det er de 37,2, så den har vi også herovre. Så der er bidrag til energibehov, og der står noget varme, den står til 0. Så der er el til bygningsdrift, der står 15,7 gange 2,5. De 15,7, jeg har her til bygningsdrift, der kan være to ting i det. Der kan være noget, der er overtemperatur i rum. Når der er overtemperatur i rum, så den måde, det bliver straffet på, det er, at man går ind og sætter mekanisk køling. Hvad enten man har det eller ej. Så går man ind og sætter mekanisk køling på, og så ganger det med en faktor 2,5. Fordi man har sagt, at el skal ganges med en faktor 2,5. Fordi el er netop den her dyre energiform. Så den bliver ganget med en faktor 2,5. Der må være noget mere end det her. Der må være noget andet også til bygningsdrift. Det kan være at drive pumper og deslige. Så der er rumopvarmning, elvarme, det er muligvis det herovre, elbehov, der ligger deri. Så det kan godt faktisk godt være, at de 8,5 ikke indgår i det her, men det direkte er den, vi bruger til vores el. Så det er vores el i det hele taget, der ligger i det. Så rumopvarmning har vi her, varmt brugsvand, det er det, der ligger her. Og så har vi samlet nettobehov hernede. Nu ved jeg ikke, om I har sat varmepumpe på herinde. Nej. Så jeg tror, det har lidt at gøre med de her. Det vil nok ændre en hel del på de her værdier. Varmetab fra installationer, der er ikke rigtig noget her endnu, og dimensionerende varmetab, det er, der kan I se watt per kvadratmeter, dimensionerende varmetab, det er jo ikke det dimensionerende transmissionstab, men det er dimensionerende varmetab, og der kan I jo se de 11,3 I har her, watt per kvadratmeter, så hvilket svarer til 414,6, det nok er jeres areal, vil jeg gætte på, ikke? Som ganger man i 11,3, og så får I 84,7 kilowatt. Her kan jeg jo faktisk se, det var ikke helt forkert, at jeg sagde, at det nok skulle være en lille varmepumpe her. Ikke? Der er ingen grund til at købe ind på 10,1 eller andet, når det er 4,7, vi har behov for.
Så det er det. Men læg lige mærke til, at det her, det er jo for en varmepump for hele, altså alle tre. Mm. Ikke? Jeg har sådan set brug for en, der er mindre. Men hvis I ikke kan få en, der er mindre, så må jeg jo tage den, I kan få. Så det er det. Så vi hopper lige tilbage. Kuldebror. Der har I fundament, og det var jeg lidt bange for, at I ikke havde med, men det er ret væsentligt, at I har kuldebrorene med, specielt ved fundamentet. I skal have de løbende meter, og det er udvendig mål hele vejen rundt ved fundamentet. Selvfølgelig ikke indenunder. Indenunder skal man sådan set også have med, men der er temperaturen lidt en anden. Så hvis man skal det, så skal man dele det op. Nu står der fundamenter under døren, men det kunne være skillevægsfundamenter, man har dernede. Og der er temperaturen altså... hvis der er nedeunder, hvis der er gulvvarme, det er der i det her tilfælde, så det vil være 30 grader indenfor, og så er det jo 10 grader udenfor, når det er lige nede ved skillemænd. Men hvorimod det er udvendige fundamenter, der har vi 30 inden, hvis I har gulvvarme, det har I, og så har I minus 12 udenfor, så det er 42 grader, der skal sættes ind her ved temperaturen ved de her. Nu prøver jeg lige at se, om jeg kan redigere sådan en her. Kan vi lige se. Og det kan jeg jo se, det har I sådan set med. Det er 30 grader, så det, gulvvarme er fint nok. Minus 12, så det er også godt nok. Den der B-faktor, der er der, hvor har I den fra? Det kan jeg ikke huske. Nej, så... jeg tror faktisk bare, den står der. Ja. Når du vælger op i samlingstype, hvis du ændrer den, så tror jeg, den ændrer sig. Ja, det vil sige, hvis man vælger gulvvarme, så kan den også selv vælge denne her. Og hvis vi lige kigger ind i gang i denne her, så kan vi lige tage... korrektion af temperaturfaktor ved gulvvarme. Det er denne her B-værdi. Den er her. Det er den, der hedder temperaturfaktoren. Og så kan man se her, temperaturfaktoren 1 for de fleste bygningsdele. Temperaturfaktoren BD 0,7 anvendes for terrændæk uden gulvvarme, kældergulvet uden gulvvarme osv. Og jeg ved ikke, mener der plejer at stå, at det er 1,3 for gulv med gulvvarme. Hvor fanden er det, står henne? Nå. Okay. Der fremlæves der så gulvvarme. Ja, temperatur 1,3. Så den er god nok. Så alt det her, det ser sådan set fornuftigt ud, fordi der er gulvvarme, så bliver det 1,3. Så er der vinduer til vinduer ydervæg, det er selvfølgelig også god nok. Der er det en, og der var jeg sagde, at hvis man kan holde sig under, men 0,3, det er fint nok, det passer nok meget godt, og fundament under dør. De her værdier her, dem finder man ind i DS418. Så når går man ind i DS418, det plejer den altid at finde. Det kan den lige pludselig ikke finde. Nå. Men ind i DS418, der må I ind og se, der er nogle tegninger over fundamenter, og den er sammenholdt med, altså hvilke materialer der er, og hvor meget isolering I har ned. Altså det, der hedder termoblok eller termoisolering, I har ned. Så hvis man finder det, der matcher nogenlunde, så kan man ud fra det vurdere, hvad det er. Og typisk siger jeg, at det vil ligge omkring 0,12 til 0,14, så det ser fornuftigt ud. Så det vil jeg sådan set ikke anfægte, det her. Så det ser ganske glimrende ud med den. Der kan være nogle andre kuldebroer her, hvis I har nogle bjælker eller noget andet. Det er sådan, at en kuldebro er defineret, hvor der er et sprængisolering. Altså, det kan bare være det ene eller andet. Uopvarmet rum har I ikke noget af, så den springer over. Så har vi sommerkomfort. Og der går man så ind og vurderer det rum, som hvor stort er det rum? Kan du vurdere sådan nogenlunde ud for den tegning, du har der? Rumskiner. Nej, det gør ikke så meget. Hvis vi nu siger, at det er 50 kvadratmeter, så er ventilationen her, vinter, liter per sekund per kvadratmeter, den er 0,3. Det er jo specielt om sommeren, man kan sige, man kan ventilere.
Og dem kan I jo så lade stå sådan her, som de står. Det er nogenlunde det, man regner med, når man ventilerer igennem vinduer og sådan noget. Så er det de her. 32 kvadratmeter, så ændrer vi det til det. Og jeg mener, der er et sted, hvor man sætter et flueben i sommerkomfort. Jeg ved ikke, om jeg har sprunget over, men nu kan I se hernede. Jeg har sat det her ind, og der står 0. Og det tror jeg højst sandsynligt er, at der ikke er sat flueben op i de vinduer heroppe. Så hvis vi lige hopper tilbage til vinduerne en gang mod syd. Og nu ved jeg godt, det ikke er helt præcist det her, fordi der er for mange vinduer. Jeg kunne eventuelt duplikere den der. Der er et af hvert indtil det samme rum. Sådan der. Nu har jeg duplikeret en, den der, og så redigere. Og så har vi et, sådan der, ikke? Og passer arealet. Ja. Og medtage denne her til sol. Nu er der ingen afskærmning her, så den står stadigvæk her. Så om der er sat flueben her eller ej, det kan godt have en betydning, men jeg tror ikke, det er noget synderligt i hvert fald. Så vi siger lige OK til den. Og så går jeg lige herop og retter denne her. Der skal jo lige være et vindue mindre, så den rettes til 5. Sådan der. Prøv at lægge mærke til det hernede. Det var ikke så godt. Ja. Det er, altså igen, det er vigtigt at pointere, at det her med selve denne her sommerkomfort, det er for et enkelt rum. Det har altså ikke noget. Det er simpelthen som en beregning, der ligger inde i, godt nok inde i programmet, men som er sådan set kører ved siden af. Så der bliver man nødt til ligesom at vælge de vinduer. Nu har jeg valgt et her, så sagde du, der var et af de andre også, ikke? Var det sådan? Så jeg tager lige at duplikere den der også. Det bliver det nok ikke bedre af, vil jeg så ligesom sige. Ja, det er vigtigt, at det her er per dør, og I ikke er ganget med ud, fordi så får, fordi ellers så går det helt galt. Så den retter jeg lige til 5 her. Så. Jeg glemte vist at sætte sommerkomfort på den dernede. Og nu har jeg gæt på, at den stiger endnu mere. 1500. Det er jo antal timer. Så kan jeg jo regne ud, om det næsten er hele året rundt, vi har det for varmt. Men, så nu prøver jeg at sige, kan vi gøre noget ved det? Lad os sige, at måske man sætter noget solafskærmning. Og nu sætter jeg den til bare det halve. 0.5 eller 0.5. Jeg ved, den skal være 0.7, hvis det er indvendigt. Men... nu for at se, om vi nok måske bliver nødt til at have udvendt i solafskærmen, så kan vi måske gå ned på 0.2, og så kan det måske hjælpe lidt på det. Den faldt, ikke? Rigtig gældig. Ej, ikke meget. Der er stadig langt vej. Jeg kommer op på 80% af det. Så den er altså svær at få til. Enten skal der noget mere skygge ind, eller vi skal ind og kigge på G-værdien, og så sige, at her kunne man måske godt ændre på G-værdien, og så sige, så må man lave noget, en form for coding af de her, så kan man gå ind. Det er fra katalog, det bliver jeg så nødt til at fjerne. Ikke? Ellers skal jeg ikke ændre på G-værdien hernede. Og der kan I øvrigt også se, at man kan gå ind og sige, solafskærmende glas, sige OK. Og det er noget med at prøve sig frem, hvor meget det her det giver. Det er stadig ikke nok i de her ting, så
så kunne det være, at man måske skulle gå ind og sige, okay, hvad nu, hvis man har udvendig solafskærmning, eller ændre på skyggerne. Og det er problemet, at man mangler noget udhæng. Altså, hvis man på en eller anden måde kunne lave, hvad fanden er det, sådan pally, hvad det hedder? Ja, hvor man har sådan, man nogle gange ser ligesom en terrasse eller noget, så kan solen ikke skinne ned igennem. Ja. Så hvis man kunne lave sådan noget, så ville det være fint. Ja. Ja. Det kan ikke hjælpe, hvis man har et vandkendelsesanlæg, der kan køle over. Jo, det kommer. Jeg har faktisk glemt. Du nævner noget rigtig godt med hensyn til det. Jeg har ikke været inde og tjekke, hvordan det står med ventilationen. Så inden jeg gør alt for meget her, så er det nok en god idé. Og det kan godt være, at I ikke har ventilation på. Og det gør så, så bliver man lige nødt til at rette det her tilbage. Fordi jeg synes, det lyder lidt voldsomt, at vi ikke kan komme ned. Så lad os lige hoppe ned på ventilationen først. Der er slet ikke noget ventilation her. Okay. Jeg vil sige, vi kan nok sikkert ændre værdierne helt tilbage, fordi vi har ingen ventilation. Og det vil sige, at alt den varme, der kommer ind, den kommer ikke ud. Så tilføje ventilation, det er min fejl. Den skal selvfølgelig tjekkes, før man tjekker det her. Mekanisk ventilation. Og det er jo alle kvadratmeterne, I har det på, ikke? Og det kan jeg se hernede, der står 414. 6. Driftfaktor. Det er 1. Lufttæthed 1,5. Og hvad skal der så være her, når hvad skal de stå til? Ja. Det kunne jo være, at jeg skulle lige klikke denne her af, Jørgen. Så kan man godt vælge et fra katalog herinde. Det er ventilationsaggregat med krydsvarmeveksler. Og der skal vi lige være opmærksomme på nogle af de her ting, fordi det skal jo leve op til bygningsreglementets krav. Og der læser man i kapitel 8, hvad det er. Og det skal have en varmegenvinding på 80%, så virkningsgraden skal være 80%. Beskrivelse. Hvor fanden har vi den her? Der. Der? Jo. Lige nede under. Der, det gør den da også. Det er bare mig, der ikke kan se den. Så temperaturvirkningen, den er god nok. Så er der elforbrug til lufttransport. Den er slet ikke markeret. Det undrer mig lidt. Kravet er 100 joule per kubikmeter luft. Jeg ved ikke, vi kan huske, at første semester vi lavede en beregning af det her. Og hvad er det så i kilojoule? Så er 100 joule. Det er 1000 joule per kubikmeter luft, og omregnet giver det 1 kilojoule. Mekanisk ventilation vinter, mekanisk ventilation sommer, dag. Så det ser sådan set ok ud. Det her, det er tæthedskrav. Skal der så ikke stå der selvfølgelig stå 1. Det er noget med infiltration at gøre. Sådan der. Elforvarme, det har vi ikke. Og det ændrede ikke noget som helst, faktisk. Det kan man sige. Nogle gange kan den godt være lidt lang tid om at varme op eller køre, men det fik vi ikke noget ud af. Den ændrede energirammen, den blev virkelig dårlig her. Det var ikke så godt. Det plejer jeg faktisk ellers at gå modsat. Ja, jeg tror lige, jeg skal lige kigge på denne her en gang. Der er et eller andet, jeg lige undrer mig over her. Vi kigger lige på denne her, går ind og ser herinde. Og håndbog for energikonsulenter, der kan man se nogenlunde, hvordan sådan noget her også kan udfyldes. Det er den, de bruger. Man kan så sige, at der er nogle ting, der skal rettes, fordi det her det er typisk lidt ældre anlæg. Men mekanisk ventilation, det ligger som regel nede for neden. Det kan den ikke lige finde ud af. Kontor. Der. Jeg har markeret det med gul, så når man siger, at det er flerfamiliehuse, mekanisk ventilation fra efter det der. Der er denne her, det er 1, den har vi også, QM 0,3, varmevirkningsgraden har vi til 0,8, det er kravet. Den der, den skal være 18, og den der skal stå til 1,
Og så har vi 03, 013 her, det er QN. Så man har de værdier, hvis vi lige kigger på. Kan jeg også lige gøre sådan der. Og kigger på denne her. Og så se, om det passer overens med den der. Det er en lufttæthed, den der. Naturlig ventilation. Det er 013. Naturlig ventilation vinter i brugstiden. Det er den, man normalt sætter 013. Gør vi også. Naturlig ventilation sommer. Nej, det er ikke natur. Undskyld, det her det skal være hernede selvfølgelig. Elforbrug til lufttransport. Mekanisk ventilation vinter i brug 203. Det er den der. Den er også den samme. Mekanisk ventilation sommer. QMS, det er denne her over. Der står ikke noget. Den er sådan set, så det er fint nok. Normalt så har man måske ikke den kørende om sommeren. Så det undrer mig lige lidt. Skal lige en gang se. Nej, der er ikke noget. Det, jeg kan ikke se, der skulle være noget galt. Den kan jeg ikke finde nogen fejl med. Tilføj mekanisk ventilation. Så den må være, som den er. Så der var altså ikke noget at hente der. Så er der intern varmetilskud. Der mangler i den tæller med. Den plejer at være positiv, forstået på den måde. Intern varmetilskud, og arealet er totalt 414,6. Og den her vælger man til de standardvalg muligheder der. Det er en bolig, det er for personer, og det er lidt højere for el eller apparatur. Så den, nu læg mærke til de her, hvad der står herovre. Den skulle gerne blive bedre. Så er der varmepumpen. Den må vi jo hellere sætte ind under forsyning her. Tilføj. Og ny varmepump, der vælger vi en fra et katalog. Jeg tror faktisk, der ligger nogen herinde. Og det er en luft til vand varmepumpe. Og jeg tror faktisk, var det ikke nogen af dem, jeg kiggede på her. Der må man jo så vælge den mindste af dem her, må ikke det er den der. 5,7 år. Det ser fornuftigt ud, alt det der, det tror vi på. Det er jo trods alt en producent. Og andel af etageareal, den skal der lige ændres. Den skal jo stå til en. Det er jo hele etagearealet, vi bruger, ikke? Sådan der. Det er alt, men det hjælper jo stadig ikke på det her nede. Så nu ser det sådan set rimelig fornuftigt ud. Herindad. Og ja, jeg kan ikke gøre så meget andet. Altså her, der vil jeg stadigvæk rode lidt med det her med vinduer og døre. Hvor man kan sige, vi er nede på en G-værdi på det her. FF er måske lige en stor del af det, men det er muligt, det passer, at I ikke har særlig meget træ. Jeg siger, den ligger normalt på 0,7, men det er nok rigtigt. Så den der, den prøver jeg lige at ændre på hernede. Så den sætter jeg også ned til 0, rediger og sætter ned på 0,2. Det vil sige, så har vi udvendig solafskærmning. Ja, det er ikke noget. Det var ikke meget. På alle vinduerne? Ja, men nu tager jeg jo kun dem, jeg regner på. Altså, det er rigtigt. Udhæng, har I noget skygge ovntil? Ja, på det ene. På det ene? Det er noget, tror jeg. Det er på det, det store, ikke? Jo, det er sådan lidt svært. Du har det her. Ja.
du har en af de der FC-værdier, den er 1, og de andre det er minus 1. Kan det have noget at sige? Den ovenover. Ja. Den der, hvis du redigerer den, så den der FC-værdi, den er på 1. Ja. Hvor de andre det er på minus 1 eller minus 0,2, hvis jeg husker. De andre de er negative, hvor den der den er positiv. Ja, det er jeg med på. Jeg tror måske, at der er kommet til at sætte sol- og sommerkomfort på den der. Det er det, jeg tror. Jeg tror, når den er en. Solafskærmning kun aktiv om sommeren. Det er muligvis det derfor, at der kommer minus. Det skal jeg ikke kunne sige. Jeg prøver lige at tage den der og redigere. Den der skal sættes på der, ikke? Så tror jeg også, at den bliver negativ. Jeg synes, der er ikke så meget det her med, at den er negativ. Det er kun et spørgsmål om, man har sat det ene eller det andet flueben. Fordi ellers giver det ikke noget. Men det burde ikke have en indflydelse på det her. Fordi det, jeg kigger på, det er det med sommerkomfort. Det er dem her. Men det havde det faktisk. Det gjorde faktisk rigtig meget. Gjorde det det? Ja, fordi det nævnte jo godt. Det stod på 171 og 26 før. Okay. Jamen, så kan det have en lille smule indflydelse. Det. Så det kan faktisk godt være, at de her, selvom de ikke er taget med i sommerkomfort, at det faktisk kan have en indflydelse. Nu ved jeg jo ikke, hvordan. Det er jo det. Man kan jo ikke gennemskue det her. Man ved ikke helt præcis, hvad det regner på. Men hvis det er nu rigtigt, så kunne man jo gå ind og så sige, så ændrer jeg alle dem her. Fordi i hvert fald kan man sige, at man kan sagtens lave solafskærmning indvendigt. Så hvis nu sætter den til 0,7, det svarer til bare gardiner og patienter eller noget, man har indvendigt. Og det vil man måske nok have. Og det samme er denne her. Udenbart vil jeg jo ikke sige, at den havde nogen betydning for det dernede, men man skal jo aldrig ud. Kan aldrig sige aldrig. Der sker heller ikke noget. Så, men det havde åbenbart noget med denne her op at gøre. Så mangler lige en lille smule. Og det kunne være skyggen. Jeg tror, jeg fik rettet den ene til noget skygge. 56, det kan jeg ikke gøre meget ved. Så vindueshul, den siger 10. Jeg ved ikke, om I har regnet på den. Det ændrer ikke noget. Sådan der. Så overholder den de fleste ting her, hvis man kigger på, hvor vi havde nøgletallene der. Så har vi, så skulle vi have nogle af de værdier her, der skulle være pyntet lidt på det. Overtemperatur i rum, 0. Så den er i orden her. De 8,6, den er faldet betydeligt, fordi nu har vi en varmepumpe, og de 8,6, det er bygningsdrift. Hvad mangler jeg her? Ja, der er nogle pumper og sådan noget til drive. Hvis I for eksempel har det, der hedder cirkulation til brugsvandscirkulation. Det anbefaler at man ikke har, men det er en pumpe, der gør, at det varme vand, det, lige så når man tænder fra det varme vandtagen, så er der varmt vand. Men det koster jo, fordi det skal drive en streng rundt, altså vandet rundt, sådan så vi er. Og der er det, der hedder en 10-sekunders regel, den er ikke, om I har hørt om, inden for brugsvand. Og det vil sige, at der må helst ikke gå mere end 10 sekunder, før man tænder fra det varme vand, til der er varmt vand. Men ved at dimensionere rørene rigtigt, sådan så de ikke er for store, så skulle det ikke give noget problem. Og med de her små boliger, der bør det ikke give noget problem, og så lad være med at sætte en cirkulationspump på. Så sparer man også det. Så det er det. Så ellers, hvis man sørger for sit brugsvand, at alle de varme rør, varme brugsvand, det ligger inden for den isoleringen. Altså ikke under isoleringen, men inden for isoleringen. Så kommer alt varme boligen til gode, så er der ikke noget regn på der. Det kolde vand kan jeg anbefale, at man trækker ned under isoleringen, altså ned i det kapillarbrydende lag, så har I altid koldt vand. Jeg kan sige, selv har det dem, der har, altså der hvor jeg bor, der er gulvvarme, og der er de trukket det sammen med det varme vand. Og det er hammerende varmt, det er koldt vand, fordi det bliver varmet op af gulvvarmen. Det er ret dumt, det er, når man tænker på, at man måske skal bo der i 50-100 år, så er det lidt ærgerligt, at man skal ud og hente vand, det er koldt vand ude i brygger, så lader det løbe i 5 minutter, før det bliver koldt. Ikke? Så det kunne de bare have gjort ved lige at trukke det koldtvandsrørene ned under, så de ligger ned under bygningen. Selvfølgelig ikke udenfor, der er frost, men altså ned under bygningen, der er jo altid 10 grader, så der er ikke noget problem. Så har man 8-10 grader koldt vand, også om sommeren i øvrigt. Så det kan jeg da anbefale, man sørger for det. Det er noget med tegningerne, når I nu skal projektere det. Ja. Det med det sommerkomfort, nu har vi jo regnet på.